Der var engang et kongerige langt mod nord. Her boede en rig mand, der ved sin død efterlod sig en smuk datter ved navn Snehvide. Kort før sin død giftede han sig med en ung kvinde, som holdt Snehvide indespærret som slave. Kvinden var forfængelig og spurgte hver dag sit spejl. Lille spejl på væggen der, hvem er skønnest i landet her? En dag, da stedmoderen betragtede sig selv i spejlet, kom Snehvide ind og stillede sig ved siden af hende. Hun så pludselig, hvilken skønhed hendes steddatter var blevet til, og forfærdet og ar i jalousi over dette smed hun hende på porten. Snehvide var forundret over sin stedmors vrede, da hun aldrig før havde været klar over sin egen skønhed. Før nu. Snehvide var for første gang ude i verden og havde ingen idé om, hvor hun skulle gå hen. Hun fulgte derfor vejen, indtil hun kom til en stor skov. Forundret over alt det nye vandrede hun i sin naivitet ind mellem træerne. Snehvide gik længe, indtil hun kom til et lille hus, og i huset boede en sjov mand. Snehvide forklarede sin situation, og manden lovede hende husly, hvis hun ville rydde op efter ham. Så gik Snehvide i gang. Hun ryddede op. Og ryddede op. Men skraldet hobede sig op, og til sidst gad hun ikke mere. Da manden så dette, jog han hende bort, og Snehvide var igen på egen hånd. Træt og sulten gik Snehvide gennem skoven, og fik til sin store lettelse øje på 2 riddere, der sad og spiste frokost. Snehvide gik hen til dem og bad om en bid mad, men den ene ville ikke dele og hev al maden fra hende. Og den anden var for opslugt af sit æderi. Snehvide fortsatte på tom mave, da hun pludselig fik øje på en masse lækkerier, der lå spredt ud på en træstup. Hun løb hen og kastede sig frådende over den, uvidende om, at dette var en jægers lokkemad. Det lykkedes hende endelig at ryste jægeren af sig, men nu var hun så træt og frustreret over de grufulde oplevelser, hun havde været igennem, at hun satte sig ned og begyndte at græde. Nu vidste skæbnen, at den rigeste og flotteste ungkarl i hele Norden kom spangulerende ned ad skovstien. Han blev straks fortryllet af den grædende piges forblændende skønhed, og så hendes sårbare situation som en chance for at vinde hendes hjerte.
bad om hendes hånd, og sammen fulgtes de ud af skoven. De blev gift og flyttede ind i hans store palæ. Snehvide levede nu et liv i luksus med tjenestepiger, der adlød hende. Alle måltider ligger tilberedt og serveret. Hyggelige stunder med sin elskede. Og hun levede lykkeligt til sin dages ende. Lille spejl på væggen der. Hvem er skønnest i landet her?